på gulvet. Og så et jævnt sammenstød mellem Niklas Landin og den argentinske målscorer. Ja, det lyder som om Niklas Landin, han simpelthen kommer til at ramme ham hovedet, og så får han vægten over på det ben. Lad os lige prøve at se den her igen. Det er Pablo Simonet. Det går ud over, at han kører fortsætter simpelthen lige ind i Landins ben her, hændeligt uheld. Og mens han ligger der, hold lige øje med højre arm der. De 5 ringe, et bevis for, at Argentina var med i OL i Rio, og hvor stort det var for det her mandskab. Og lige præcis Pablo Simonet, der nu ligger og bider i gulvet, ja, han var faktisk Argentinas topscorer mod Danmark ved den lejlighed, scorede 7 mål. Så det er en af de bærende profiler. Ja, det er faktisk knæet, ikke? Han rammer faktisk med knæet. Slår sit hoved ind i knæet. For lige sat Henrik Toft på godt dansk røven, før han lige rammer ind i Landin. De kalder ham godt nok El Tanque, der betyder tanken, Pablo Simonet. Men lige nu, der er det altså en tank, der er kørt i grøften. Og han skal ud